Ja. Jeg lader det tue. Jeg ryger det tue. Ja, jeg lader det tue. Jeg ryger det tue. Ja, hvad skal vi ellers lave? Alle mine drenge, eller kan vi sige hele min flok står om bagved mig, kommer imod mig sådan. Vi står over og laver harakat. Vi ligger parter for folk og laver parter for mennesker. 2 piger på siderne af mig, der kommer og siger, hvad skal vi lave? Ryg den jue, ja, ryg den jue. Jeg er en pergament, jeg falder ned, men jeg kommer op igen. Jeg er ikke ligesom de der danskere, der går rundt og falder ned, og så begynder med at tude, siger stop dem op. Jeg er den der dreng, der rejser sig op igen. Jeg siger, jeg vil have det, men jeg gider ikke have det af dig. Jeg vil have det af mig selv. Så kommer Shulter og holder mig i ring. Hvad skal jeg lave? Shulter prøver at lave harakat på mig, men jeg laver marakat, barakat. Ja, de ved ikke, hvad de skal lave, uden jeg har den der pistol. Jeg tager den der pistol frem, de tager deres patron. Jeg skyder mod dem med deres pistol. Ja. Jeg kommer ud fra København, jeg hopper ind til Nørrebro. Hvad skal jeg lave derinde, imens mine drenge står ude i KBH? Ja, hør mig, når jeg synger den. Jeg ryger det jue, imens jeg sidder inde på min seng. Ja.